Goddag og velkommen til dagens episode. Som sagt, så er vi jo i gang med The Dark Knight-trilogien, og i sidste uge snakkede vi Batman Begins. Hvis I ikke jeg har hørt podcasten omkring Begins, så har lige tilbage og hør den. Hør, hvad vi snakker om, hvilke pointer kommer vi ind på. har tilbage igen, og så lytte resten af den her podcast her. Fordi denne gang snakker vi The Dark Knight, som er jo så af den her trilogi her. Som sagt, så er filmen, eller som sagt i tidligere podcast, så er den her film historiet af Christopher Nolan. Og øh, det vi nævner blandt andet i den anden podcast, det er, at jamen, den her mand laver sådan nogle, nogle lidt mesteværker, hver gang han laver en film. Og det var så lidt, kunne jeg forestille mig nu... Øh, ikke, at, jo, jeg var jo gammel nok, kan man sige, da den udkom, men jeg var ikke så, så filmnørdet på det tidspunkt her. Så jeg gik ikke så meget op i, jo, det okay, der kommer en Batman-film fint. Men jeg kunne forestille mig noget af det, at hypen lød lidt på, det er det her med, at Nolan laver en to og en film og kan det så blive lige så godt, som det var første gang, og det var måske lidt sat så at lave den film, og oh, så var der alt det her med Joker'en, vi spiller Heath Ledger, som på det tidspunkt her, var mere hadet end Ben Affleck, der skulle spille Batman. Altså folk var, ham, ham, her, han er kendt for chick flick film han kommer til at ødelægge den. Altså folk, de skrev jo breve til Heath Ledger, Altså han var jo påvirket i privaten Fordi folk var sådan Du kommer til at ødelægge den her film her Drop ud Og folk de lavede underskriftsindsamlinger Altså Ja så det er det, det man behøver at vide Med den her film her <laughs> Ej, Den handler om Batman og Og, og Jokeren Og Hvis man ikke har set den film her Jamen Så, så har man ikke rigtig Sådan set den De, de bedste superheltefilm, Der er derude øh, Men Lad os bare hoppe ud i det og lad os snakke om The Dark Knight. Og hvis jeg skal starte, så, så vil jeg gerne starte med at, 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 at snakke om øh, den, den forforståelse, jeg, jeg ligesom kommer med. Kan man sige, for, fordi at det her det er sådan min all-time yndlingsfilm nogensinde. Ja. Jeg har set den her, jeg har ikke talt hvor mange gange jeg har set den her. <laughs> det er mange gange. Ikke så mange gange som Batman Begins, men det er, hvis man ja, hører Og den har jo post... faktisk set uh, mere end uh, The ja, Dark Knight. Men, men, men det, det er også fordi, du lavet en trailer til den. Præcis, og så er det godt lige, at man gennemså nogle gange. Mm. Men med den her film her. Jeg kommer til at sige nu, jeg har ikke noget negativt at sige til den. Det for mig er det simpelthen bare den perfekte film. Øhm, for, fordi den, den gør alt rigtigt. Alt det, alle andre superheltefilm gør forkert, det gør den her bare rigtigt. Ja. Og jeg kan starte med det første. Bum. Man starter ud med hele filmen. Starter man ud med at vise skurken. Den her scene her, hvor der er Jokeren. Man ved ikke, at det er Jokeren på det her tidspunkt her, men de her, hvad hedder det, bankrøvere eller røvere med de her masker på. Øh, røver den her det her bank, hvad fanden det er. Øh, at man starter med det, og... at for det første genialt. At man starter med skurken. Ja. Der var som i første pointe, det er genialt. Fordi at det der tit sker med skurken, det er, at skurken bliver ligesom. hvad skal man sige? Undererkendt mm. uh, i forhold til superhelten. Fordi at skurken er der egentlig bare for, at uh, helten kan få lov til at stråle endnu mere. Ja. Uh, og det er den ikke i den her film her. Mm -hmm. Næsten svært måde. Skurken er der, altså helden der nærmest for, at skurken kan få lov til at træde mere frem, og egentlig virke mere menacing, fordi at han er sådan en, et, et stærkt modstykke til helten. Ja. Nå, det var den første point. Det er faktisk, at du siger det. Nu er det lige for mm -hmm. at komme over på sidespring. Det er, at der er rigtig meget snak omkring den her Scorsese-film, eller scorsese produceret film omkring Joker'en. Øh, hvor jeg var sådan, hvorfor er folk så interesseret i den her? Den film har vi fået, den hedder The Dark Knight. Den handler om Jokeren, og den handler om Batman. Hmm. Så vi har fået den her film, som, som handler om Jokeren specifikt. Ja, det yes, er bare til min pointe der. Min anden pointe, der, der gør den her start her er genial og, og starter så stærkt ud, det er også fordi, at det allerede her, selvom man ikke, for det første, man ved ikke, at det, at det er Jokeren på det her tidspunkt her, øh, og, og, og så formår de at vise den. Øh, hvad skal man sige, jeg ved ikke, om man kan kalde det for klogskab, men, men i hvert fald den her, at han er smart og snuer og. og han har en eller anden sans for at øh, planlægge ting, øh, mm. så alting kommer til at gå efter hans øh, hoved og han, hans idé. Øh, og han har en måde at, at manipulere folk på, som sætter spor igennem resten af filmen i forhold til mm. alt det, han gør hele vejen igennem. Ja. Og, og, og det, jeg tænker på, det, det er at, at det her med, at han har med de forskellige røvere, der nu er med, eller bankrøvere, der er med øh, på hans der kup der har han lavet individuelle planer for dem alle sammen. Så Når de alle sammen har dræbt hinanden til sidst, fordi at han har sagt til dem, at uh, hvis du dræber ham, så er vi en færdig til at, at yeah. dele byttet... Når de alle sammen nærmest har dræbt hinanden, og der står en tilbage af jokeren, så skyder han ham selv, og så kører han afsted med helt rundt selv... sal. Nej, no, jeg var supposed to kill the bus driver. What bus driver? Ja, præcis. Og, og bare det her med, at man starter ud med at vise skurken, og man allerede fra starten af viser, hvad er det for en karakter, vi uh, er i gang med, uh, hvad er det for noget, vi kan, kan forvente af resten af filmen, mm. og altså det. Altså, jeg har bare lyst til at lægge mig ned på mine knæ og begynde at bede op til den film yeah. her. Altså, det, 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 sætter simpelthen bare øh, starten for, for, en fantastisk film, der, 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 bliver. Og så til allersidst, inden man begynder at klippe over til, til noget med, med Bruce Wayne og Batman, så når Joker lige at tage den her maske af, mm. så man kan se det ham. Ja. Øh, fantastisk start på, på en film. Og ikke bare øh, skuespillet, og ikke bare øh, scenen generelt, så, så det er det sådan en lille ting, og nu har jeg tidligere fortalt min kærlighed omkring soundtracks. Soundtracket, generelt Jokerns tema i den her film her, er bare nogle stryger, der er bare er skinger, og bare bliver højere og højere og højere, og er sådan meget menacing melodi, og den spiller bare, når han er på i den scene her. Og jeg er fuldstændig inde i, at den her scene her er, altså, den er skabelonen til, hvordan bygger du en skurk op rigtigt. Mm. Sådan her, værsgo, her. Og apropos musikken, den er, snakker vi ikke så meget med i forhold til Batman Begins, men Hans simmer. Altså, jeg, jeg, kendte ikke ret meget til Hans simmer før, øh, før, Batman Nej. Begins og, batman trilogien her. Jeg kan sgu godt forstå, at Christopher Nolan, han kontakter han simmer. Af samtlige, okay, samtlige, men, næ -næsten. men næsten. alle kontakter han simmer. Ja, ja, ja. No, no, ja, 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 men også, at han bruger i næsten alle hans film. No, ja, ja Al altså, soundtrack i de Batman-filmer altså for Dolan det der er med, med, med Hans Simmer, det er, at man tænker, når okay, så er løbet kørt. Nu har vi hørt, hvad han kan. Så kommer Inception. Nå, wow, så laver han en helt ny type musik. Nå, så kommer Interstellar. Laver en helt ny type musik. Den her mand her, han er fenomenal. Altså, han er en af de bedste. Mm. Øh, han er der, hvor, hvor han kan slås om pladsen sammen med John Williams. Altså, det er helt sindssygt, så god han er men generelt så, så synes jeg, at det er noget af det, jeg husker fra dengang, jeg så den første gang. Det var, jeg så den i biografen, jeg så den sammen med mine brødre. min, min kærlighed for soundtracks, jeg kom til min storebror, eller kom fra min storebror. Det første, jeg kan huske, han siger, det vi gik derfra, det var, okay, vi skal ned i det daværende Axel Music og købe soundtracket. Det var det første, vi gjorde. Altså, vi tog fra biografen, kørte ned og købte soundtracket. Fordi at han var helt blown away af det dengang. Og på det tidspunkt, der tænkte jeg ikke så meget over musik, og jeg var sådan, om oh, det er vel bare Batman-musik. Men den dag i dag kan jeg yder med mig også godt sætte pris på den musik, der kommer af Hans Zimmer. Særligt for The Dark Knight. Altså, og det er jo også musik. Altså, jeg, jeg sidder tit med, med Hans Zimmer soundtrack, og jeg ser Batman og Interstellar soundtrack, som er sådan helt fuldstændig fenomenal, som du siger. Altså, jeg sidder bare og lytter til dem. Ja. Bare for, altså hvis, hvis man er lidt nede en dag på grund af den nuværende bachelor, yeah. <laughs> altså så sætter man sgu det på, og så, så bliver man bare pumped. Altså så man tænker, jeg skulle have reddet verden an. Yeah. Jeg ved ikke hvordan, men det bliver jeg simpelthen nødt til. Det er Altså, det, så godt er det musik som man bare. L lille insight af viden omkring vores bachelorprojekt, som vi sidder og skriver lige på til. Det er hele vores analyse. Øh, vi, har, vi har skrevet vores analyse om, og det brugte jeg noget tid på. Øh, og der sad jeg og hørte Star Wars The Last Jedi og Star Wars The Force Awakens soundtracket. Så hele vores analyse, der er skrevet med Star Wars musik i ørene. Og det, det er sjovt, fordi det er musik det kan noget andet end popmusik kan, eller rockmusik, eller alt det her musik, hvor vi, vi normalt hører, så kan soundtracks altså noget andet. Mm. Øh, det var bare fantastisk. Så lavede jeg en lille teaser jo i Batman Begins om, at jeg vil snakke mere om min kærlighed til, til Gary Oldman. Den her film her, nu nævnte vi tidligere, at det er en, Joker-film, og det er en Batman-film, men det er med og også en, en, en Gordon-film. Altså han, Hans rolle er så stor i den film her. Jeg så den lige for en uges tid siden. Og jeg var sådan, det er jo lige så meget Gordon, der, der løser det her, der, der, der fanger Joker'en. Og, og ja, får det hele til at køre, som det er Batman. Det er det her samspil mellem de to her, som er så vigtige i er tegneserierne og tegnefilmene. Det har de bare formået at få med i den her film her. Og Gary Oldman, det er mig et mysterie den dag i dag. Og det har jeg klaget over mange år, at hvorfor fanden bliver den her mand ikke anerkendt noget mere? Han har ikke vundet en eneste Oscar. Han har lige for nylig lige vundet en, en, Golden Globe, og han er rygtet til at, at blive nomineret. Det er ikke offentliggjort på det tidspunkt, jeg er til at blive nomineret øh, for sin rolle i, øh, i Darkest Hour, tror jeg den hedder, til en Oscar. Og han, hvis han bliver nomineret, så er han også er en af de, sådan, de førende af dem, der man forventer vinder. Man kan aldrig være sikker, men man, man tror i år er i året, at han vinder en Oscar. Men at han ikke har vundet noget endnu, er et meget Fordi den mand der, han er en af de bedste. Og han er hele vejen igennem en sympatisk mand. Og hvis han er med i en film, så ser jeg den. Der er nærmest ikke den film, hvor Gary Oldman er med i. Jeg ikke har ikke set øh, Robocop fra 2013, tror jeg hvad det var. Okay film, men, men på ingen måde er på højde med den gamle Robocop. Men Gary Oldman er med, og bare de scener, han er med. Altså, det er jo fantastisk. Altså, han er jo... Altså, han er flot. Han er en flot mand. En dygtig mand. Og, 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 din pointe der, og det her det burde jeg nok gemme øh, til vores samlede snak omkring skrivologi, men jeg bliver nødt til at nævne den nu. Det er også bare det her med, at samlet for alle de tre film her, som måden hvorpå, at der allerede er blevet tænkt fra, fra når man har siddet og skrevet med til den film her, at det her, det er ikke, det er ikke Batman. Der er i hoved... jo, Batman er, hvad skal man sige, hovedkarakter, men det er ikke nødvendigvis ham, der er hovedfokus, og det ser man i hvert fald i The Dark Knight Rises, hvor han ikke er med i størstedelen af filmen. Mm. Og, og, og det tror jeg simpelthen er fordi, at man allerede på forhånd har vidst, hvad er det, vi gerne vil ende ud med. Ja. Batman er en, og det, det startede jeg allerede med at sige øh, i, i Batman Begins, hvor, hvor Bruce Wayne siger, det med, jamen, jeg, jeg kommer tilbage, og, men Batman han skal ikke være én person. Batman skal være, skal være i alle, han skal være et symbol. Mm hvor at det virkede som om, at, de vidste, at de ville ende ud med det uh, budskab i The ja. Dark Knight Rises. Fordi ligesom du siger der, jamen, uh, Gordon er lige så meget en, en, del af det her, mm. som... Uh, som, hvad hedder det, Batman er, ja. hvad hedder han, uh, har vi den spil, af Aaron Eckhart, som vi, som vi kommer til, også pludselig absurd dygtig. Som vi også tidligere har råbet i, ja. i Solly blandt andet. Uh, altså, at han også er med mm. til det, og, og, hvad skal man sige, Bruce Wayne, han prøver ligesom at, at få hvad skal vi sige, projekteret Batman-profilen over på øh, Harvey Dent her. Ja, ja. Så det her med, at de allerede fra starten, jeg tænker, det, det er mere end det. Ja. Men igen, hvor, hvor smart de også bare har været, det her med at sige, jamen Batman Begins skal stadigvæk være mainly fokus på Batman, så er der The Dark Knight, hvor der deles fokuset lidt ud på lidt, lidt flere karakterer, mm -hmm. Gordon, kan hvad hedder han, dance og så er The Dark Knight Rises hvor at jamen han er næsten ikke med. Det er mm. faktisk byen der. Der er, der er, der er nærmest af hovedkarakteren, ikke? Ja, altså kan altså, man at sige mere. Vi kan ikke se det, men vi står med åbne arme lige nu. Altså det, det den er derop, den film her. Der, der, der. Der er simpelthen bare tænkt over det. Der er ikke det, der er ikke den element i den film her hvor som du siger det, der er altså, der er ikke tænkt over. Mm. Øh, har vi den der ikke med, fordi studiet har sagt, har vi den uh, Two Face skal være med. Joker'en er ikke med, fordi studiet sagde, at vi skal have Joker'en med. De her små ting her, som, som... Det kommer vi til, men The Dark Knight Rises måske lider lidt af, at der er nogle karakterer, som er lidt unødvendige i den film her. Hmm. Det er der ikke den her. Jeg ved, at nogen synes, at den er Two Faces... Øh, skal vi sige... Two Faces... Del af filmen, eller hans... hans betydning i filmen bliver kvalt lidt, og han er spildt, er der nogen, der synes. Det er jeg ikke helt enig i. Det er jeg ikke at Ligesom Batman, der er mere i det, end bare at han er en karakter, han er en skug. Det er det her med, som du siger, at han skulle være ham, der tog over for Batman, men det mislykkes. Altså, det er jo det, der hele er... Ja, det er bare svært at sætte ord på, men... Det er, simpel det er simpelthen grundpillen ja. af den film. Lige her. præcis. Batman og, og, og hele princippet omkring, der er bygget op fra Batman Begins, det her med, at... Jamen, Batman er det her symbol, der mm. skal projekteres ud på byen, det skal projekteres ud på nogle mennesker, ja. der ikke er vigilantis. Folk, der, der følger, hvad skal man sige, lovgivning og kan bruge de her mennesker inde som den her film helt bestemt er, er meget styret af det her med, at det handler om, at de her forbudder, de skal ikke slå ihjel, Nej. de skal stoppes. Lige præcis. Øh, og de skal stoppes på den rigtige måde. På, blandt andet måde har vi den kun gøre det på. Ja, lige præcis. Og, og, og så det her med, at, at jokeren, han formår at knække ham. Mm. Ved, ved, ved drabet af Rachel øhm, som også er, er fuldstændig fantastisk sat op men det kommer vi også til mm. men, og, og han, han, han får brudt den her mand ned som stiller sig foran alle og siger at han er Batman ja. fordi at han ligesom prøver at beskytte den rigtige Batman ikke altså, han, og han er jo i princippet også Batman jo, mm. i hvert fald ideologien bag Batman er han jo ja. også men at det lykkedes Joker at få brudt ham ned og der så kommer den her fuldstændig episke slutscene til sidst med Gordon øh, og Batman, hvor at øh, Harvey han er, eller Two-Face, han er død, øh, og de har den her snak her, ikke? Ja. Fuldstændig fantastisk scene, men, men der er bare så meget mere power, og der er så meget mere gåsehud, mm. fordi at man får bygget den her, øh, den karakter op, som den her afløser, eller hvad vi skal kalde ham. Altså... Så, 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 den maler vi til lige med sammen. <laughs> Præcis. Filmen er ikke subjektiv altså, længere. Nej, det, no, og det er bare sjovt, du <laughs> ja. siger, det der, fordi jeg tænkte netop, at det her med, vi har det slukket i filmhuden, det hedder, alle film er subjektive. På nær det der <laughs> den er god. Ja. Og så du ikke, den er god, se den igen. Og Hør vores podcast, så se den igen. Ja. Altså, den er deroppe, og det er ikke bare, fordi vi er bare store fans, men, men, hvis man kigger over, kigger på den filmisk, den gør alt rigtigt. Og, punktum. Ja. Jamen, altså, det, ja. Ja, altså. Og, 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 så, og så kan man sige, noget af det, og, og, og det er jeg måske en lidt en i en dog, synes jeg, at der, der kommer lidt for meget af det i, i, i de nyere DC-film blandt brugende af, af Zack Snyder, men, men, men også i, i Batman Begins, som jeg ikke fik sagt i det her afsnit, men også i den film her, det er, at nogle af de ting, der bliver sagt, mm. altså dialogen, øh, nogle gange bliver sådan lidt for. For brede... Altså det er fandme nærmest sådan en inspirationstal... Man kan, man kan skrive på sin t-shirt... Og så rundt med den... ikke. Men det er det også blevet jo... Altså mange af de tal... Er ja. blevet nogle memes På det tidspunkt der... Pr pr præcis... M men, men... igen... Det bliver bare gjort ordentligt den her gang her... Yeah. Det bliver gjort på nogle... På øh, tidspunkter i filmene... Hvor at... Det, det får skabt den Det her episke øjeblik... Der skal være en superheltefilm... I modsætning til... Øh, man of Steel... Mm hvor at det er jo bare hver eneste sætning, der bliver sagt. Det er sådan en stor inspirationstale, hvor bare... Ja, ja. ja eller så scene som The, Last Jedi, hvor, hvor mange havde lidt det problem her med, at alle skulle være I comic relief. Og jeg kan godt se, hvorfor folk de tænker der det omkring Stars Det gjorde jeg også selv første gang, jeg gik ud fra at tænke, ah, behøver alle være sjove. Men... hvad det er bevis på det her med, hvordan man gør det på den rigtige måde. Det her med, jamen der er rigtig mange af de her inspirerende citater, særligt af Alfred. Men det er nemlig nogen, der har et formål, altså det er, de er med til at bygge op til det her med, at Batman er mere end bare Batman, Batman er mere end bare en mand med masker og cape, altså det er, ja, yeah. de igen, vi, vi bygger noget op, og så er det op og, så er, herop, og så, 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 så er det bare end at sige, ja. Yeah. <laughs> yeah. yeah. jeg vil gerne lige trække det, trække det tilbage igen til nogle af de her skuespillere her, fordi det vi Rose Batman begyndte for, det var den her karakterudvikling her. Jeg synes på en måde, man går en lille smule væk fra karakterudviklingen af Batman. Den har man, ham har man ligesom fået etableret nu, mm. og, og han udvikler sig selvfølgelig i løbet af filmen også, men det er ikke lige så drastisk. Skal man sige. Altså, han har ikke den samme udvikling, som han havde i Batman Begins, og som han får i, i Batman The Dark Knight Rises, så, så, så han er ligesom blevet, er blevet sat i, i sit hjørne, og mm. du er ligesom som, som du er nu. Ja. Nå, no. så flytter man fokus over på nogle andre karakterer, og det er blandt andet Heath Ledger's Joker, mm. og det er blandt andet Aaron Eckharts øh, vi den, som så kommer i fokus af i forhold til karakterudviklingen. Og hvis man skal starte med, med Jokeren, mm. øhm, jeg ved måske ikke, om der er så meget karakterudvikling, det er måske et, et forkert ord at bruge, men der er i hvert fald en sindssygt spændende karakter, øh, og det jeg godt kan lide, det er, at man får lov til at komme under huden på den her psykopat her øh, af en karakter, Uh, som, man, som man egentlig ikke rigtig har, uh, har set før. Jokeren har været, har været vist flere gange tidligere, men man har ikke ligesom kommet kom under huden på ham, kan man sige, på samme no. måde, som man gør nu. Uh, og, og, og det er egentlig ikke fordi, at man, man, man bliver så meget klogere på hans bag, baggrundshistorie, men det er mere de valg, han tager, og, og den måde, han egentlig... Det er egentlig bare skuespillede uh, fra Heath Ledger, som egentlig bare... Ja, igen, det er svært at sætte ord på, men man, man, ligesom forlover, man, man udfolder ligesom karakteren gennem skuespillet uden forklaringer, mm. øh, som, jeg, som jeg synes er helt vildt godt. Og blandt andet noget af det, som jeg lægger mærke til i forhold til, til den her karakterudvikling, vil jeg kalde det, som det egentlig ikke er, men... Men det er hver gang, han prøver at forklare det her med, do you know how I got these scars? Altså det er en ny historie hver gang, ja. han kommer med. Ja. Ikke? Så, så der er i hvert fald et eller andet psykologisk der, der, der tynger ham, som han nok ikke har lyst til at, mm. at, at komme ud med, som bare er med til at, at åbne op for ham som karakter i løbet af filmen. Mm. Øh, sindssygt godt Og så kan man så bare sige at Harvident Han om nogen udvikler sig gennem filmen ja. Hvor han går fra, fra den ene yderpole Til den anden yderpole ja. øh, Som jeg synes er, er godt undlagt Af det er handling der skal. For, for at vende tilbage til, til, til jokeren Så siger han selv apropos det her med nogle citater Der er fænomenale eller, Og bliver brugt ordentligt Så siger han et citat omkring sig selv Som beskriver jokeren Eller i hvert fald The Dark Knight's Joker Helt perfekt Det er I'm like a dog chasing cars i wouldn't know what I do with one if I caught one. Altså Joker i den film, han er så spontan. Han gør altid ting, fordi at du gør det der, du gør det der, og, og det, han ved jo godt, det har nogle konsekvenser, og det er derfor, han gør det. Men det er så velovervejet, uden Men vi ved det jo ikke helt, fordi han er sådan lidt den her... Nu siger du det her med, at vi kommer under huden. Jeg ved ikke helt, om jeg er helt enig med, at vi kommer under huden på ham, fordi Nolan beslutter at være sammen med de det her med, at, som du siger, han kommer med forskellige forklaringer med, hvordan han har fået de ar her. I sidste ende er det sgu nok bare ham, der er skør og har klippet mm. sig selv op. Øh, men vi kommer ikke rigtig under på den måde, at vi, vi forstår ham sgu ikke. Altså, hvad fanden er han? Hvem er han? Altså, vi går ikke af fra at blive klogere og mm. sådan. Nej, Nå, det er derfor, han gjorde det. Ah, fordi det, det, det. Han er stadig lige så mystisk fra scene i dag til sidst. Til trods for, at filmen nærmest 70% af tiden omhandler jokeren, så vi ved vi lige så lidt om ham. Men det er på en god måde, fordi mm. han, vi har ikke behov for at vide rigtig meget om ham. Nej, og det, og det, og det er måske heller ikke... Det er måske heller ikke vide... Det, det, jeg, jeg kan godt se, hvad du mener. Mm. Og, og, og det er også derfor, jeg var sådan lidt tilbageholdende med, med det her med at sige, at man kommer under huden på ham. Og det er måske heller ikke i virkeligheden det, jeg mener med det, jeg siger. Øh, sådan det var det, jeg troede. Det blev meget kringligt. Øh, sætningen til den skarpe lytter derude. <laughs> øh, hvad hedder det? Det, det jeg mener, det, det er nok mere det her med, at... Man kommer måske bare mere omkring hans forskellige facetter, sikkert. Øhm, for, fordi det er fuldstændig rigtigt, at du siger, at man, man bliver ikke bliver klogere på den her karakter, Nej. men man kommer mere rundt om ham, eller man finder ud af hans bredde, hvad skal man sige. Altså, Jeg synes, han får lov til at udfolde sig karaktermæssigt på en, på en anden måde, end man har set ham før. Helt uden lige at være helt sikker på, hvordan man skal op på det. Det, det, det sjove er jo, at vi på ingen måde har med lidenskab med ham. Nej. Men alligevel så holder man sgu af ham. Forstår mig ret? Der er noget, der gør i den Joker-karakter, som gør, at man interesserer sig for ham. Ja, helt vildt. Ja. Og det er jo den mystik her. Ja. Hvem filan er han? Han ved det næsten ikke engang selv, hvem han er. Hvorfor har han det makeup her? Alle de her spørgsmål, som filmen også stiller, mm. det bliver bare ikke besvaret. Hvad er ikke sådan direkte? Mm. Øhm, nu ved jeg at der er en masse teorier ude på nettet med, at når han, er det, han er... øh, Og der er rigtig mange teorier omkring, hvilken historie er rigtig omkring Arne. Øh, men, men for lige at, at snakke om Heath Ledger, øh, Stjok, eller bare Heath Ledger generelt, så så kan man sige, at det var hans sidste hele øh, præstation. Øh, og der var rigtig meget snak om det med, at han fik jo en Oscar. Han blev nomineret, efter han var død. Og så fik han en Oscar for den, mens han var død. Øh, hvor hans, hans søster og hans mor kom ned og modtog den. Og jeg var, der, var, der var lidt diskussion, kan jeg huske, omkring det her med, at kan man give en Oscar til en død person? Og er det fordi, han er død, at han har fået den her? Der må jeg sige, nej, overhovedet ikke. Altså, så, så, har man ikke set filmen, fordi at det er helt fantastisk, det han gør med den joker her. Man kan ikke se det helt Ledger. det første, man kan ikke se det helt Han gør noget, man aldrig nogensinde har set før, og ville gjort med en skurk. Øh, det, det, er ubehageligt, men fedt at se på. Det, det, er så, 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 stort, når han er på, når han er på scenen, eller på scenen på skærmen. Blandt andet den her scene her, hvor han crasher den her fest her, hvor de fejrer øh, har Harvey Dent. Der har jeg lavet mig fortælle, at meget af det, man kommer ind og siger, ladies and gentlemen, der er rigtig meget det er improviseret. Han tager et drink ud af hånden på hende der, og kaster halvdelen af det ud, og der er næsten ikke noget tilbage. Så tager han en tår af den og kigger på den, og sådan, den var sgu da tom, og så smider han glasset. De her små her, de to optog det en gang, og så er det sådan, jamen, det var som det skulle være, fordi Heath Ledger, han er jokeren lige nu, og han gør det ikke igen, fordi så er det ikke det samme. Det, ja, det, der er så meget omkring Heath Ledger. Der er også lavet en hel dokumentarfilm, som udkom i, i 2017, som omhandler om Heath Ledger og hans vej til jokeren, som jeg har ikke har set endnu, men jeg egentlig godt kunne tænke mig at se. Mm. Og, og, og helt rigtigt, altså... Det, og, og jeg synes faktisk, at, at, at du indrammer det sindssygt godt i forhold til det at med at sige, at det er bare ikke blevet set før. Mm. Og, det, og jeg vil faktisk sige det, at det er ikke set siden. tiden. Det er ikke set i tiden, nej, det tror jeg ikke. Altså, fordi at, det, var, det sagde jeg også til at starte med. Altså skurken, altså jokeren, er, er grunden til, at den her film her fungerer så godt for mig mm. og for så mange. Det, det, er, det er simpelthen fordi, at Christian Bale er en fantastisk skuespiller, og man kan næsten ikke sætte en finger på øh, noget, hvor han kunne gøre nogen ting bedre. Men... Heath Ledger, han, han tager det her simpelthen bare til det næste, næste niveau, der mm. ikke er set siden. Yeah. Altså, han, han, han overskygger, i hvert fald i mine øjne, han overskygger Christian Bale's skuespil med, med længder. Mm. Altså, som du siger, det er sindssygt godt sagt, det der med, at han er bare sindssygt interessant. Altså, man har ikke medlidenhed med ham, mm. men, men det, er det allermest interessante i filmen, det er, når han er der. Yeah. Øh, og en af de scener, der står stærkest for mig, det er den der scene, hvor at... Øh, han fanger en af de her... Øh, jeg ved ikke, om vi skal kalde dem rabeller eller er de, de her almindelige mennesker, der render rundt med Batman-masker oh, yeah. og våben. Yeah. Øh, og så er han fanget i dem, hvor han siger, Are you the bat? No, not. Why are you dressed like the bat? Og, mm. og, og der er filmet med det her øh, virkelig skrald kamera, der yeah. bliver vist over det hele, og han har det her sindssygt uhyggelige grin. Det er nok en af de mest uhyggelige scener i hele filmen. Mm. Øh, og, og bare... Den, den er bare så lækker på så mange måder. Yeah. Øh, fordi at igen... Man kommer ikke under huden på jokeren, men man, man får bare vist jokeren på den, på den reneste måde, synes ja, jeg, et ja. eller andet sted. Ja, ui. Er det og blandt andet, det er bare for at tage for, i forlængelse med den latter der, de latter jeg laver, det var, det var en fed latter han mm. har fundet på til jokeren der. Men det er også, bare, de bruger den rigtig lidt. Mm. Det synes jeg er virkelig fedt, fordi det er jo, det er jo et varmærke på jokeren. Mm. Det er den her latter her. Og den bruger de faktisk ikke særlig meget. Han griner ikke så meget, som man kunne forestille sig, nu nu han var jokeren. Og, han, har et godt grin, kan man sige. Øh, for at lige drage den over på Jared Letos, øh, Joker, som har decideret, ha, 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 på brystkassen, så er det så diskret det her, ha, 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 hos Heath Ledger's Joker, og det er jo, det er jo et valg, de har taget, hvor de tænker, men vi skal heller ikke overuse det. Der er ikke nogen grund til at overuse det. Øh, men, men, lige for at snakke omkring det, du sagde, eller det, du nævnte med, med Christian Bale, han også gør det, fede, gør det perfekt, faktisk. Der er det at ja, Christian Bale gør det jo perfekt i rollen som Batman, men man kan også godt forestille sig, at han kunne spille ham. Mm. Jamen, det kunne jeg godt have forestillet mig. Men det der med, med Heath Ledger's Joker, det er, at jeg tror ikke, der er nogen andre, der kunne have gjort det på den her måde. Det er også derfor, de har gjort det, de gjorde med, i Suicide Squad med Jared Leto's Joker. De var nødt til at gå en helt anden vej. Fordi de kunne ikke, der kunne ikke bare minde bare en smule om Heath Ledger. Så ville folk til ah, de prøver bare at genskabe det, Heath Ledger gjorde. Altså de prøver med den her Joker, og man kan lide den eller ej, så Gør de det, det for at respektere He's The Ledger's Joker? Og, og, og bare lige for, om, om man kan lide det eller like. Altså, jeg sagde lige fra starten af, øh, i forhold til Suicide Squad, som, hvilket som jeg også stadigvæk synes er en god film. Mm. Det er ikke The Dark Knight god, eller, nej, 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 nej. eller ikke lige så god som mange andre superheltefilm, men det er stadigvæk en film, jeg, jeg, jeg sagde jeg, jeg var underholdt, da jeg så den. Øh, jeg kunne sindssygt godt lide Jared Leto's Joker for eksempel. Mm. Den her mere gangsterboss-type type Joker her. Altså man er ikke i tvivl om, at det er Jokeren, man sidder og ser på, og det er det. sådan set nok for mig. At man så vælger at, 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 at tage en anden vej, uh, har jeg har det helt fint med. Uh, og jeg håber også, det kommer nok ikke til at ske, men, <laughs> men jeg håber også, at, at man på en eller anden måde får, får bragt ham ind i, i de, de her nye Batman-film, der, der skulle komme. Uh, fordi at, jeg, jeg kan godt lide den her måde, den her anden interpretation af jokeren, For jeg har ikke lyst til, at vi skal have en, en Heath Ledger-joker øh, 100 gange dårligere øh, 2.0. Det kommer bare ikke til at fungere. Nej. Fordi at Heath Ledger, han ligesom sat en standard for, hvordan tingene de skal gøres. Du mm. kan ikke gøre det igen. Og, og, og hvis du er, du kommer til at gøre det igen, så kommer du til at sammenligne det. Ja. Og det kommer ikke til at blive godt. Nej. For man ligesom, kan... Du kan heller ikke sammenligne Heath Ledger med Mark Hamill's joker. Mm -mm. Det er to fuldstændig forskellige jokere. Præcis. Og det er, jo, det er jo det, man kan med jokeren. Det er, at han kan Vises på forskellige måder Han kan laves på forskellige måder Præcis Og det, og det samme er det egentlig det det, det det fede ved den film her Det er også at Man tager Jokeren Som ligesom er Batmans number one enemy mm. øh, og, og vælger at gøre det i toren øh, En af de meget få toer, Som er bedre Altså som er den bedste øh, I rækken kan man sige mm. Fordi tit så Så toren, øh, Hvis man ser sådan Overall Altså så er tit toeren Sådan en film Der er sådan, sådan Den er faktisk lidt halvdårlig. Ja yeah. Øh, hvor at de, de vælger at tage nogle. Jeg ved ikke, man kan kalde chancer, men i hvert fald de løfter, løfter den her franchise op på, ja. på, et, på et helt nyt niveau. Øh, og det er også ved, at de, de skiller ligesom de her to øh, karakterer her over for hinanden. Som du siger, det her med jokeren, jamen jokeren kan være på mange måder, fordi at jokeren er ikke en karakter. Ja. Det, er, det er en, hvad skal en personlighed. Der kan, der kan flyttes rundt på forskellige måder kan vises på forskellige måder, uden man er i det tvivl, er, tvivl om, at det, det er Jokeren. Og det bliver han også gjort i, i tegneserierne. Ligesom at Batman, fuldstændig på samme måde, han er så bare på den, i den anden ende, ikke? Ja. men han er også blevet vist masser gange på en masse forskellige måder. Mm. Og Ben Afflecks Batman er også en helt anden end, end Christian Bale's Batman, ja. men man er ikke i tvivl om, at det er Batman. Altså, på den her måde her, synes jeg, det er sindssygt interessant med, med de her karakterer her, at de får lov til at stå over for hinanden i toåren, øh, fordi at de, ja, og det siger de jo også i, i eller hvad hedder en Jokeren siger det også i, i filmen ikke, at you and I are the same, ikke? Mm. Altså, det er det jo også på rigtig på, mange områder. Mm. Ideologierne er bare lidt forskellige, kan man sige, og ja. jeg kan sige meget, men, men ja, mm. sindssygt. Ja, oha. Ja. Ja. Den er så god at snakke om, den film er ja, den, den er god at rose i hvert fald. Mm. Så har de jo recastet... Øh... Rachel til til Maggie Gyllenhaal, glem det så mener jeg det det hun hedder øh, som igen det er et godt valg og øh, hun er også lidt ændret i karakteren faktisk synes jeg øh, hun er lidt mere hun er lidt mere voksen på en måde er selvfølgelig er der også gået nogle år og, og hun har selvfølgelig også lært hvad der er sket i, i efter de ting der er sket i Batman Begins men det, jeg føler også, som om at, at Nolan har taget et valg at tænke, okay, det, hvis jeg skulle sætte fingre på min første film, der ikke helt fungerede for mig, jamen så var det Rachel-karakteren, og hun skal fungere i den her. Så har han recastet hende, og hun har, han har skrevet lidt om, på hvordan hun, hun er som person. Og hun igen, hun bidrager også bare rigtig meget til den film her. Øh, hendes rolle er jo mere end vigtig, at man, øh, man lige går og tror, fordi at, hvis hun ikke har været der, hvis hun ikke har haft et forhold med Harvey Dent, jamen, så ville vi den måske ikke er blevet til Two-Face. Hvis hun ikke har givet, ham, givet Batman den, eller Alfred, givet Alfred, den her sædel her til øh, omkring, øh, hvad hedder han, Christian Bale, han no, Bruce Wayne, er. Bruce Wayne ja. så vil vi ikke have et blot twist i træerne. Altså, der, hun har rigtig mange, hun har en stor funktion i rigtig mange elementer i den her Rachel-karakter, og det synes jeg også bliver, bliver gjort på en god måde. Og så bare den her scene her, Øh, nu i meget måden, de, de, de viste jokeren på i starten, og jeg sagde også det der med, at, at, at det var ligesom et, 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 en, altså det viste ligesom vejen fremad igennem hele filmen, mm. øh, og, og, især i det, i, det payoff, hvor at, at Batman han står øh, med, med, med enten skal han redde Rachel, eller så skal han redde Harvey. Og den der måde, hvor at, at det bliver filmet på også, at de sætter de her to år for hinanden, ja. Lige op til det sidste øjeblik mm. Hvor da øh, Batman egentlig tror at Han har reddet Rachel ja. Men han egentlig redder Harvey Og han får, får trukket ham ud ja. øh, Og de så kan høre At øh, varehuset eksploderer ja. Hvor at øh, Rachel sidder inde i For det første Det viser Jeg kommer mange med for det første <laughs> men, i det afsnit, men for det første Så viser det igen Hvor, hvor, hvor dygtig øh, Jokeren han er Både hvor klog han er øh, Hvor skarp han er øh, men også hvor god han er til at manipulere folk. Mm. Øhm, og man kan øh, gå ind i øh, psykoanalyser i forhold til, om, øh, hvad hedder han, øh, Batman, han allerede ved, godt ved, at Jokeren, han har snydt ham i forhold til, hvad han egentlig giver ham informationer, og han egentlig bevidst redder Harvey, eller, altså, det, det kan man snakke øh, langt om, fordi ja, ja. At der er i hvert fald, øh, som jeg husker det, et eller andet der, der ja, der, der, der trigger noget der. Ja, ja. Øhm, men, men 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 ja det viser hvor, hvor sindssygt skarp han er og, og hans manipulationsevner og og så, og så også bare den her de her to lovebirds ikke der sidder mm. over for hinanden der er begge to ved at de de er ved at dø at den ene altså hvis jeg overlever så betyder det at han ikke overlever og men hvis jeg overlever så betyder det at hun ikke overlever præcis og og det der er på spil der det kan man bare mærke som ser mm. øhm, og, man får det også, man får det lidt halvdårligt. Det gør man flere gange i den film her, <laughs> på den gode måde. Yeah. men man får det også lidt halvdårligt, fordi at, at, at Harvey han siger den her med, at jamen, Rachel, vær ikke bange. Selvfølgelig kommer de efter dig. Mm, mm. Altså, selvfølgelig. Yeah. Og så der, hvor det er, at døren bliver åbnet, og, og Harvey han op der at Batman står, og han begynder at råbe, nej, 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 yeah. du, det var ikke mig, du skulle have taget, og, og det var bare, Rachel bare sådan, og igen, hvor Aaron Eckhart også bare viser, hvad han kan. Ja. altså Hvor dygtig en skuespiller han, han er, hvis han får lov til at, at gøre det, han kan. Ja, lige Fordi sig. at man føler det, Aaron Eckhart, altså man føler Harvey den i det øjeblik der. Man er sådan, hvad fanden er jeg i gang i? Jeg er den mm. Altså, for pokker. Endnu, endnu en fantastisk scene, hvor man virkelig mærker det, der er på spil her. Mm. Og, og, og noget, det, jeg personligt rigtig godt kan lide øh, ved den film her, det er, at man tror egentlig... Ikke det. Altså, den film man kunne ikke stoppe her, vel? Men, men, man tænker, ja. her, her kunne den godt stoppe. Lige præcis. Men det gør den ikke. Nej. Og det kan jeg rigtig godt lide. Fordi at man, man, man får den ikke nødvendigvis afrundet, men, men, man tager ligesom den milestone der, og så arbejder man videre med den. Ja, og man sidder bare der og tænker, får jeg lov til at formere af det her? Ja, det gør jeg så. Ja. Ja. Og det gode ved det der med at den der fiktive slutning der altså man tror at hvor fuld filmen slutter, jeg tror faktisk øh, at der er nogen der mener at filmen den trækker ud og bah, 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 bah. Men ser man filmen som helhed, så, så kan den ikke slutte der. Nej nej. Øh, og jeg kan selvfølgelig godt se at, at folk er sådan okay, den var også meget lang i sidste slutning og det, filmen bliver meget lang. Jamen det, det føles den også som det er klart filmen var næsten tre timer. Øh, men man ser man bare på det som den her oplevelse her. Så er de her mange slutninger Eller de her slutning på slutning Det fungerer bare Og det, det samler det her, de har bygget op til, til At det, det slutter som det skal til sidst Og også, jeg, jeg kan også godt huske at jeg, Når jeg sidder og ser den, så tænker jeg også Hold op, den er godt nok lang den film her mm. men, men ofte så er fordi, at filmen er lang, Så er det en negativ ting, fordi at man ja, sidder ja. og keder sig Men, men det, for, det er ikke det, der er grund til, at jeg føler, at den er lang for mig Grunden til, at jeg føler, at den er lang, det er fordi Der er så mange potentielle afslutninger ja. Og altså i, i filmen så man egentlig så tænker, nå, okay, nu er den slut, ja, fint, det passer også, men nu er der gået halvanden time, nej, vi får lige e e mm. en halv time mere, nå, nu slutter den, der er også gået to timer, det passer meget <laughs> godt, nej, vi får lige en halv time <laughs> mere, altså, og, og på den måde føles den lang, mm. men det er bestemt ikke på en dårlig måde, der. Nej, overhovedet ikke. Nej, nej. Øh, for lige, og hvis man skal snakke om noget negativt, i den film her, så kan jeg argumentere lidt for, at hele den her scene, hele den her sekvens i Japan, er sådan lidt... Hvorfor skulle det lige være Japan, ham her karakteren, ikke ligegyldig, men, men man er sådan, det er, en, det er en mærkelig retning at tage lige pludselig for, for, for at ligge en telefon og for at kunne gøre det her, hvor man er sådan, det kunne de godt have gjort på en anden måde til mm. at, at måske, det er ikke en at, det tog ikke meget ud af den, men jeg kan godt se mig kritisk på den, hvis jeg skal, gun to the head, så kan jeg godt se mig kritisk på at sige, okay, det kunne de måske godt ændre, hvis jeg skulle vælge noget. Ja. Men det er ikke noget, der kommer til at, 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 at fylde noget, når jeg skal dømme, eller bedømme filmen, fordi eller vurdere filmen, fordi jamen, det tog mig ikke ud af den. Og, og, og jeg vil også sige sådan, altså igen, jeg har ikke noget negativt at sige det, om den her, men, men hvis det er sådan Guns to head, så kan jeg også godt se det, og, og, og man kan sige det sådan, det, det, det her univers mangler lidt. Det er den her Batman Det er den her detektiv-Batman mm. Den her Gadget-Man og Fordi at han er rigtig meget martial arts-mester øh, I den her sag her, og det har jeg et helt fint med øh, men, de, men de forsøger lidt at gøre ham til den her uh, the, the, the world's greatest detective øh, Hvor de også viser Det her med de her telefoner her Og triangulering med alt muligt Og så kan han lige pludselig se alting I, yeah. i, hans, i hans briller, jeg ved ikke hvordan det fungerer, det fungerer De siger det fungerer på samme måde Som en ubåd ja. <laughs> Det er det, det, det de bruger som et eksempel i hvert fald ja. Uh, meget avanceret i hvert fald, og uh, og og man, oh nej, det behøver man da ikke. Og, og, og bruger de de der de der sonar der, mm. uh, ja det gør de da uh, i den der gamle nedrevne bygning, hvor han ender med at få den her kamp mod jokeren. ikke. Uh, ja, selvfølgelig bruger han det til at se hvor der finder hen, og det, også, altså det, det, det det bygger op omkring en, en fed kampscene, mm. men man behøver det ikke, nej. Og han behøvede ikke at tage til Japan, nej det gjorde han ikke, øh, det gjorde han ifølge historien, det er ikke. men, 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 men ja. som du siger, man kunne sagtens have gjort det på en anden måde, men forskellen er bare, øh, fra det at man siger, jamen det kunne man sagtens have gjort på en anden måde, ja, man kunne også have en helt anden film, ja, ja. Og man, altså det kan man sige om alting, ikke? Mm. altså de har taget en beslutning, øh, og det er jo ikke fordi det ikke hænger sammen med resten, det hænger jo sammen med historien. Ja. Øh, og, og, og de gadgets man kommer til at se senere, så der er så ikke en mening med det hele. Mm. Selvfølgelig kan man sige, jamen, og jeg er fuldstændig enig, det er også. Altså hvis man absolut skal sige noget negativt om så er det også den mest ligegyldige del af filmen, mm. 100 men, men det er ikke sådan en, en element som du også siger, at det, altså det er jo ikke decideret dårligt. Nej, nej, nej. Altså ligesom for eksempel i, i The Last Jedi den der, den der hvad hedder det? Las Vegas-scene. Ja, Las Vegas-scene på den der planet der er ikke, det var decideret dårligt mm. og passede ikke ind i filmen. Øh, så det er det ikke på den måde her. Øh, så, som jeg, jeg, giver det fuldstændig ret. Gun to the head. Man skal sige noget negativt om den film her. Øh, så er det klart den scene der. Ja, og det der også er med den scene her, det er, at han får lavet den her, den hedder det ikke, mere det der God's Eye. Det var han, han, kan nærmest se hele verden, hvis han har lyst til det. Hmm. Hvor man er sådan, et, det, til, det er en pakke der, et, fuck, der er mange skærme der. Det kræver noget, det kræver nogle ram, og det kræver nogle computer, det der. Hvornår, ja, verden har der haft tid til at sætte alt det her lort op. Ja. Øh, igen, altså det har ikke været Mr. Fox, der har hjulpet ham, for han kommer ind og siger, det her det er etisk forkert, og når jeg har gjort det her, så kan du godt, mm. så siger jeg op. Ja. Øh, Hvilket også er en fed scene, men... Ja. Hvilket er en rigtig fed scene, og igen, det, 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 er ikke negativt, det her. Jo, det er det jo fordi, at man kan sige, hvornår har han taget tid til at lave det her? Men, men til gengæld, så bruger de det også rigtigt, det her med. Lige præcis, at det er etisk forkert at gøre det her. Nu har du den her teknologi her, men du bruger den forkert. Øh, men han så også til sidst vælger... Når du er færdig, så skriver dit navn ind i koden, og så må du godt sige op derfra, og så eksploderer hele lortet, mens, mm. <laughs> mens Morgan Freeman er derinde. Altså egentlig sådan, sidder i sin stol, tager det ind, så begynder bare at eksplodere. Mm. Øhm, det er godt, Batman kender Mr. Fox, fordi at han kunne <laughs> have sig og og slå ham ihjel. Men øh, det er lige meget. Altså, han får lov til at gå væk fra eksplosionen og se sej ud. Ja. Men, men, men igen, det er det her, hvis Gunther jamen så er det klart, at den, der halter mest ud at gøre det. Ja, og, og nu, jeg, nu, nu drager vi rigtig mange paralleller ud til rigtig meget andet øh, i snak omkring Batman Begins, og, og jeg vil også lige tillade mig at gøre det her. Øh, noget af det, vi har snakket om øh, i forhold til The Last Jedi, det er også det her med, at det er blevet lidt for moderne at, at være meget kritisk, og ja. være overkritisk ja. også. Fordi at, som vi også selv har sagt, øh, jeg ved ikke, om det kommer med i podcasten, men øh, det måtte næsten på en halvanden time, men at, men det er også det her med, at der er ikke nogen film, der er perfekte. Nej. Og hvis det er, et Gun to Head, man skal sige noget negativt, jamen så, så vil man altid komme med et eller andet. Mm. Og der er altid mm. ting i historien, der ikke giver mening, og ting, der kommer ind, som man ikke kan lade sig gøre, og bla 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 bla. Fær nok, man kan synes, hvad man vil om, om The Last Jedi, som vi sagde, at, at alle film er subjektive, øh, yada, yada, yada. Øh, og, og, og det er bestemt og The Last Jedi er bestemt heller ikke nogen øh, perfekt film. Øh, det skal være den første til at erkende. Men The man Ja, yeah, The Last Jedi er ikke nogen perfekt film. Okay, okay. altså, okay. Man, jeg er ikke sikker på, at du, du virkelig når på The Last oh, ja, Jedi. Ja, yeah, ja, ja man, det, er man, det er også meningen. Ja. Men, men hvad hedder det? Man, man, skal simpelthen også passe på med at, at rationalisere film. Ja. Fordi at, at, film og også nogle comic book universer, Star Wars universer, Back to the Future universer, Jurassic Park universer, altså det er film på pokker. Ja instruktøren har valgt at tage nogle beslutninger omkring historie og måde at gøre ting på, som, som ikke giver mening. Det, det, skal ikke give mening. Lige præcis. Altså, så, så det, skal, det, er ikke... Det er fint at, hvis man ikke bryder sig om det. Det, det er helt fair. Men, men den fuldstændig outrage, der er kommet på Star Wars The Last Jedi, er, er altså lidt for meget, fordi... Der, helt at man krite, rigtig mange kritiserer den for ting, hvor det bare sådan lidt, jamen det giver ikke mening. Nej, det er en film for pokker. Ja, altså, præcis. Det her, det giver heller ikke præcis. nogen mening. Altså, man skal, man skal virkelig passe på at, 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 kritisere film for sådan nogle ting. Det er helt fair, at man ikke synes, at, at, det er godt. Og man kan også sagtens sige den film, i Batman-filmen, uh, Dark Knight-filmen her, at jamen, hvor kommer de der computere fra, og behøver man det, og behøver man det? Nej, det behøver man ikke. Mm. Men det er nu den beslutning, de har valgt at tage, og dem bliver man nødt til at respektere, og se i det store hele af filmen, er det sådan noget, der påvirker negativt? Nej, det er det Lige ikke. præcis, fordi det, det folk skal huske, det er, ja, du kan sidde og flukne ved en film fuldstændig, finde alle fejl, men det er oplevelsen, det handler om. Præcis. Hvis du ikke påvirker oplevelsen, så er det fuldstændig ligegyldigt. Præcis, og, det, og nu kommer vi lidt tilbage til at måske forsvare lidt vores podcast omkring Det Last Jedi, men, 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 det, men det er også bare det her, der, jo, der er masser af ting at sige ved en film, men, men hvad var det for en oplevelse, vi havde, da vi, da vi så den, og vi var færdige med den. Det var en fuldstændig fantastisk oplevelse, og derfor skulle den også i Hall of Fame, mm. fordi at selvfølgelig, man kan gå ned og hakke den fuldstændig i fuldstændig små men det er ikke de Hvad, Hvor, er det, vi gør. hvorfor oplyser? gør det, hvis man ja, havde en god oplevelse? Hvorfor skal man sidde og slagte i film? Jamen, du kunne jo godt lide den. Nå ja, men det kan de andre ikke. Mm. Jeg er nødt til at finde ud af, hvorfor kan, jeg, hvorfor, kan jeg, lide den? Det må være noget, der er dårligt. Mm. Øh, og også modsat, der er også de folk, der har set den ting, at jeg kunne egentlig ikke lide den her film her. Jamen, okay, jeg ser den lige igen, for det må være noget, jeg har misforstået. Jeg så den to gange. Jeg så den to gange kun fordi, jeg havde lyst til at se den igen. Jeg havde lyst til at se den i en stor sal. Jeg har lyst til at se den med exceptionelt god lyd. Jeg har lyst til at se den uforstyrret igen. Det var ikke fordi, der var nogle pointer, jeg havde misforstået, eller tænkt, ah, det kan være, den er god anden gang, som nogen gjorde med Last dig. Og respekt for det, som vi siger igen og igen i den podcast, det film er filme subjektiv. Hvis man gik derfra og ikke kunne lide Last dig, respekt, fint. Men hvis man efterfølgende ikke kan lide Last dig, fordi, ah, der er de fejl, der er de fejl, det er de fejl, så gør man det forkert, fordi det er fuldstændig ligegyldigt, de her fejl, når din oplevelse har været god fra starten af. Mm. Ja. Og, og præcis, og det er jo også det. Nogle gange anmelder og, og folk, der, der snakker om det, altså det, det man skal man sige, man, man påvirker filmoplevelsen på den måde. Og det er også derfor, at man skal virkelig være øh, hvad nær som når det er, øh, når det er, at man ser anmeldelser, mm. når, når man ser reaktioner på film, som man er super hype for, fordi at uanset hvad, så kommer den til at påvirke ens oplevelse af filmen, når man går ind til den. Ja. Jeg vil sige Hvis der er nogen, der, der der skal se The Dark Knight, efter de har set vores podcast, så kan der ske en af to ting. Enten så synes de, at vi er nogle kæmpe tosser, fordi der er ikke nogen film, der er så fantastisk, som vi udgiver den for at være. Og ellers så kommer de ind, og så har de en fedeste oplevelse med en film her, fordi at, hold da kæft, man, de drenge der, hvis de synes, den er så god, så må den eddermame også være god. Ja. Altså, så, så, man, så man bliver bare påvirket af folks reaktioner. Så derfor så forsøger vi os, så vidt det er muligt, og især efter vores podcast her, at gå så hvad skal man sige Blanke ind til en film som muligt Så ja. det er at vi Når vi anmelder dem Så kan vi øh, Eller snakke om dem Så kommer vi ligesom med vores oplevelser af filmen øh, Og ikke så meget øh, ah, men det var også dårligt Og det giver ikke nogen mening og, mm. og, og, og sådan ting der Og det bringer os faktisk Lige præcis hen til Vores rankeringssystem Det er derfor at Vores rankeringssystem Ser ud som det gør Det var allerede fra starten Da vi pittede Den her podcast idé Det var at vi ville ikke Vurdere med stjerner Fordi stjerner er noget det er noget kvantitativt. Det er noget, vi kan bruge til noget. Altså, når det er ved Westbourne på loftet, bare stream den, køb blu eller Hall of fame, så er det noget fysisk, og det er noget, man kan relatere til. Det her med, bare stream den. Du kan købe den, bare vent til, du kan stream den, eller køb den Altså, den er værd at eje, den film her. Det, det, er noget, man kan forholde sig til. Det er noget, man kan relatere til. Men igen, en film kan være bedre ren filmisk, men stadig ligge under en anden film. Det kan den ikke rigtig min stjerner, føler jeg ikke. Og det er der selvfølgelig nogen, der er uenige i. Men jeg føler, at når man giver en stjerne, så så vurderer man også som i 1 stjerne, jamen, så er den jo dårlig. Og fem stjerner eller seks stjerner, så, jamen, så er den jo god. Selvfølgelig vil jeg også på loftet, den fortæller lidt om det her med, at det ah, er ikke specielt sønderlig god. Jamen og så alligevel, fordi at nu, nu prøvede vi jo lige efter vores nyårsafsnit, øh, proppede prøvede vi jo for eksempel Kingsman Ja. Og op på loftet, ikke? Og det er jo ikke fordi at man sidder og, og ens øjne de går i stykker, fordi det er så forfærdeligt det der sker nej, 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 på billedet Altså det, det er jo ikke det er jo ikke derfor den er der. Nej. det er bare fordi vi har glemt den allerede, ikke? for altså... det siger vi jo også i nytårsafsnittet, vi siger altså vi var jo underholdt. Man glemmer den bare. Hmm. Den er ikke det værd. Præcis. Og det var afrundet <laughs> på, på det her lille sidspring som fik lov til at fylde en del, men, men jeg synes det var det var fint vi lige fik det sagt. Ja. Og det var stadigvæk den her også. Flere ting. Jo, men det har man altid. Men ja. jeg har ikke flere ting, jeg vil, jeg vil nævne i den podcast her. Øh, fordi det er jo en god film. Og jeg synes bare, at vi skal garantere den. Det er jo ikke, altså, vi ved jo godt, hvor den skal hen. Den, den ender jo i Hall of Fame. Den, den, den skal have noget unikt i Hall of Fame. Fordi den, den, det er et mesterværk. Det er for mig den bedste superheltefilm, der er derude. Måske ikke sådan en comicbook korrekt. Øh, men, men som film som helhed, så er den bare... En klasse for sig selv. Det kan lige være, at øh, hvis der er nogle nye lytter derude, øh, så rankerer vi altid vores film øh, efter vores øh, rankeringssystem, øh, som vi er kommet ind på. Mm. Øh, I den ene ende, der har vi, at øh, den bliver, kommer som vi håber på loftet, så den bliver lidt glemt, glemt eller at den ikke hvis I, er... hvis I lytter, så kig med nu, så viser vi lige nogle illustrationer på skærmen, mm. hvordan det ser ud, mm. så. Ja, yes, så so, so, som vi har været spun, på loftet, bare streame den, øh, køb den på Blu-ray, eller skal den i, i Hall of Fame. Ja, og øh, ja, vi plejer at dele den op og sige hvad jeg synes, hvad du synes, men jeg synes selvfølgelig den skal i Hall of Fame, ja, og vi, måske vi, vi mere end det. vi er enige i det Ja. Og, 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 jeg, og jeg vil også sige, sådan, at nu gav vi øh, øh, oliefilmen, uh, ja, There Will you. Be Blood. Uh, sådan en ekstra special, uh, den er bare sådan ekstra god, bedre end Hall ja. of Fame, og det fortjener The Dark Knight bestemt også. Øh, har lige siden den kom ud øh, i, i 2008 øh, været, været min øh, yndlingsfilm øh, all time, ikke bare comic book bedste film, men bare sådan, bare sådan all time og det har selvfølgelig noget at gøre med at, at jeg er selvfølgelig er meget stor Superhelder fan og især Batman fan øh, men, men det er men det også, er man, bare... det, man behøver ikke være en Batman fan nej nej, okay. nej. Altså, den er skudt også til den almindelige filmgård Øhm, og det, der også er med den, lige det sidste, aller, aller sidste, jeg har at sige, det er, at filmen kan stå alene. Mm. Den kan altså godt stå uden Batman Begins. Og jeg kan huske, inden jeg så Batman Begins igen, det var, er det lidt ærgerligt, at vi har Batman Begins? Er det lidt ærgerligt, at vi har The Dark Knight Rises? Fordi at filmen kan godt stå for sig selv, som den her ene film, Christopher Nolan lavede, som var en superheldig film, som var en exceptionelt god Batman-film. Øhm, om jeg synes den dag i dag, om det skal være en samlet trilogi. Det finder ud af, når vi snakker om selve trilogien om to afsnit. Hmm. Ja, har du noget at sige her lige på faldrebet? Nej, jeg tror, vi vi har været godt omkring <laughs> filmen, og så det til, ja. kan man sige. Så, så det var sådan set alt for, alt for dagens podcast. Husk at vi har en Facebook-side, hvor der kommer lidt nyheder op omkring, hvad det er, vi går og, og laver. Der kommer trailer op, og man kan skrive til os derinde, og... Hvis der, man har nogle gode ideer til, hvad man gerne kunne tænke sig at lave, hvis man gerne vil være en del af podcasten, til et afsnit, hvis man gerne vil se nogle film, eller man har nogle idéer til, hvordan vi kan udvikle øh, vores podcast-format, øh, så ind i går det ind på Facebook under filmhulen og, og, og følg os den. Og så selvfølgelig husk at og dele, like og subscribe og hvad man ellers øh, kan gøre. Øh, sidste gang snakkede vi jo som sagt om Batman Begins. Så den synes vi da, hvis ikke man har, har fået lyttet til den, så skal man gøre det. Mm. Næste gang kommer den tredje og sidste film i, i Christopher Nolands trilogi, The Dark Knight Rises. Øhm, og om 14 dage, som vi lige fik nævnt, der snakker vi ligesom, ligesom vi gjorde med, med Spiderman, Sam ja. Spider-Man trilogi så runder vi ligesom det hele af og snakker om. Og vi vurderer også trilogien ja, som, som en helhed. Ja, lige præcis. Øh, og om det er tre film, der står bedst alene, eller om de egentlig fungerer meget godt som, mm. som, en, som en trilogi, som det nu er. Men det var alt for for dagens podcast. Uh, tak fordi I, I lyttede med. Hej hej. hej, hej. Stop